Jeg vil her vise, hvordan du kan få overblik over quizzerne og dine quizresultater i Edcom. Når du er inde i dit Edcom-rum, sørg for, at det er det rigtige hold, så kan du komme ind til quizzerne ved at klikke her på quizzer-ikonet. Så kommer der en oversigt frem over alle quizzer inddelt i moduler. Så her har vi modul 1 og de quizzer, der hører til modul 1 og modul 2 osv. nedad. Det er jo sådan, at quizzerne er obligatoriske modulafleveringer, så du skal sådan set få afleveret alle quizzer, der hører til et modul. Her kan jeg se i oversigten, at jeg har været i gang med quiz nummer 1 her, og den har jeg fået 80% rigtig, og der er sat hak ved, og det betyder, at den er faktisk bestået. Den næste quiz kan jeg se, lommeregnerøvelser, det er ikke gået helt så godt, der har jeg kun 78% rigtig, og det er altså ikke nok til at bestå, så der er et kryds her. Så den skal jeg faktisk lave igen. Næste quiz er 100% bestået, og så kan jeg se, at jeg har slet ikke været i gang med de her quizzer hernede, så dem skal jeg også have orden på. Lad os se på, hvordan jeg så kan komme ind til quizzerne. For eksempel, hvis jeg nu vil prøve at tage lommeregnerquizzen igen, jamen så kan jeg gå ind her, og så kommer jeg direkte ind til lommeregnerquizzen, og jeg kan faktisk lige se mit tidligere resultat igennem. Der var jo en del, der var rigtige, og så er der nogen, der er forkerte. Og hvis jeg klikker her for eksempel på spørgsmål 8, som er forkert, ja, så kan jeg nogle gange være heldig, at Edcom, eller at quizredskabet har kunne gennemskue, hvad jeg har gjort forkert. I det her tilfælde, så har jeg lavet en meget almindelig fejl. Og så kan jeg her gå ind og klikke på gentag quiz, og håbe, at det går lidt bedre næste gang. Du kan også altid få adgang til dine quizzer gennem forløbet. Hvis jeg går ind i forløb 1, så kan jeg også gå ned til den quiz, der ligger her for eksempel, og se, at den har jeg lavet, og jeg kan se, at den er bestået. Så der er altså flere steder, at du kan kigge på quizzerne og quizresultaterne. En ting, du skal være meget opmærksom på, det er, at du afleverer dine quizzer, altså tager dine quizzer i det rigtige rum i Edcom. Det er sådan, at du er sikkert også medlem af Faglab Matematik, og der ligger også quizzer og videoer og alt muligt. Men hvis du tager quizzerne ind i faglabrummet, så bliver de ikke registreret på Flexen. Så det er meget vigtigt, at du er i det rigtige rum i dit Flexrum. Så jeg vil anbefale dig at sørge for, at du altid kigger her på forsiden, er jeg i det rigtige rum, når jeg kigger på quizzerne og når jeg tager quizzerne. Så vil jeg ønske god arbejdsløst med quizzerne, og husk at opfatte quizzerne som træningsopgaver. Det vil sige, at det er en rigtig god idé at have papir og blyant og lommeregner ved siden af sig, når man løser quizopgaverne. Både når man træner og når man afleverer quizzen.